Og så når vi den aller sidste. Og Albert, du får lov til at vælge. Du står helt nede på det, kan du godt se. 6 til 200. 6 til 200, det er modtaget. Upsan. Brummende lyd, og jeg skal selvfølgelig undskylde, det er ikke mig, der har fundet på spørgsmålet. Det er Sex og Samfunds spil. Det er kategori 6 til 200. Brummende lyd, der opstår som følge af luft i skiden. Der var en af redaktører, der sagde nej i nyhederne på mig, nu kunne jeg høre. Det er, når der bliver prullet nede i de nedre regioner af... Yes, det skal vi næsten ikke komme nærmere ind på. Jeg vil sige, det er et spil, man I skal spille i en alder af 15-16 år efter skoleelever. Jeg kan sige,